Quasimodo. Esmeralda? Esmeralda, du er udskat! Jeg vidste, du kom tilbage. Du har allerede hjulpet mig så meget, min ven. Men jeg må bede om din hjælp endnu en gang. Ja, bare sig frem. Han hedder Phoebus. Han er såret, og han er på flugt ligesom jeg. Hans kræfter er ved at slippe op. Jeg tænkte, han ville være i sikkerhed her. Vil du skjule ham? Denne vej. Esmeralda. Shhh. Vi skjuler dig her, indtil du er stærk nok til at fortsætte. Fint. Jeg er også tørstig. Ah, tak. Det er en Bourgogne fra 1470. Dårlig overgang. Den familie var død uden dig. Du er enten den modigste soldat, jeg nogensinde har mødt. Eller den skøreste. Ex-soldat hedder det. Ah, hvorfor kan vi to ikke ses? Uden at jeg bliver såret. Du er heldig. Den pil havde nær gennemboret dit hjerte. Det tror jeg også, den gjorde. Jeg mistede hvert sekund. Det ikke var mig for ondt. Fund sådan hjertens kær, for ser man hæslig ud, som jeg gør.